godmorgen. Undskyld mig, unge dame. Hvor er kaffen henne? Ja, værsgo at komme med. Ellers andet? Nej, tak. 14,95, tak. Jeg vil se, hvorfor den koster 14,95. Hvad mener du, den skal koste her? 12 kroner. Jeg prøver lige at ringe og høre. Hej, Riddersport. Skal den gå ind til 12 kroner? Ja, tak for det. Hej. Det har du ret i. Jeg laver lige en dekort til dig. Værsgo. Jeg vil ikke have en dekort. Nej. Tak for det, der er bare med. Nej, tak. Tak lige med, unge dame.